Når du er her stadig, hvad lavede du med min taske? Ikke noget. Jeg vil bare... Du vil give den til dig. Altså, det kan jo være, at du ender med at tabe hovedet, hvis du ikke passer på. Har du set min telefon? Den var her lige før. Er du sikker på, at du ikke har set den? Ja, jeg aner ikke, hvad du snakker om. Altså, du har sikkert bare glemt den et eller andet sted. Er det min telefon i din lomme? Fandt du, hvad du ledte efter? Nej, jeg kunne ikke engang løse den op. Er det på grund af ham, den nye i klassen? Er det på grund af Sigurd, at du har ændret din kode? Er du jaloux? Det er sødt. Skal ikke komme ud herfra? On. Har du stadig vores årsdag som en kode? Kom nu.